Jeg står her med Clara fra Vinding Skole, og sidst Vinding spillede i første runde, der vandt de 14-0. Clara lavede 5 mål og fik fidus. Hvordan ser du på kampen i dag, Clara? Jeg tror, det bliver en rimelig hård kamp. Vi har hørt fra de andre modstandere, at de skulle være rimelig bisset. Okay. Men vi har bare tænkt os at gå til med fysikken. Ja. Hvad er styrkerne på jeres hold, synes du? Vi er stort set gode over hele banen. Vi har et godt forsvar og nogle gode rækker. Hvor spiller du henne på banen? Jeg spiller angreb for det meste, men lige her, der skal jeg spille forsvar. Skal du spille forsvar i dag? Ja. Hvad er årsagen til det? Det er, at jeg kan begge dele. Okay. Så de har valgt at sætte dig lidt ned der? Ja. Hvor skal du lave? Skal du være bedste mand, eller hvad? Ja, jeg står i midterforsvaret. Okay. I kender hinanden på holdet, kan jeg forstå. I spiller sammen, stort set alle sammen, eller hvad? Ja, her i Vinding. Det gør vi. Og I klarer jer rigtig godt også i den turnering, I spiller i det? Ja, lige nu der ligger vi nummer 1, og vi skal bare vinde en kamp mere, så er vi sikret mesterrækken. Så rykker jeg op i mesterrækken. Ja. Det er meget flot. Ja. Jamen, held og lykke med kampen, og tak for interviewet. Jo, tak. Godt. Hej.